hedder Rune, og det er After fra den lokale fagforening. Det her, det er medarbejdere hos fagforbundet 3F. De kæmper for en ny regering. Jeg stemmer på Socialdemokratiet. Men flere af forbundets medlemmer undrer sig, for det er deres kontingentpenge, der bliver brugt i valgkampen, selvom de ikke støtter Rød Blok. Hvis de har lyst til at lave politisk arbejde, så kan de gøre det i deres fritid. Det må alle andre. Medarbejdere hos fagforeningen 3F bruger altså en del af arbejdstiden på at føre valgkamp for de røde partier. Derfor mener medlemmer af 3F, der ikke stemmer rødt, at forbundet snyder med deres penge. Hej, jeg hedder Rune, jeg kommer fra den lokale fagforening 3F. Må vi komme ind og dele et valgmateriale ud? Det er travle dage for Rune Bostrup. Vi kommer, fordi der er valg på torsdag. Han er ansat af 3F, og det daglige arbejde med at hjælpe afdelinger med at kommunikere bedre er nu skiftet ud med valgkamp. Skal huske alle sammen at få stemt til valget, ikke? Så mind jeres forældre om det, når I kommer hjem. Vi har aldrig lagt skjul på, at vi synes, hvis der er tid til en ny regering, som i høj grad vil vores medlemmer det bedste. Men det er ikke alle de 3F-medlemmer, der betaler Rune Bostrups løn, der synes, at 3F's ansatte skal bruge arbejdstiden på at føre valgkamp. Det falder mig lidt for brystet, det er, at ansatte i 3F, som egentlig skulle arbejde for medlemmerne på kontoret på hver dag, render rundt og stemmer dørklokker for de røde. Kim Sørensen er selv konservativ, og derfor er han ekstra irriteret over de medarbejdere hos 3F, der også er folketingskandidater. Han har en mistanke om, at han som medlem er med til at give lønnet orlov til kandidaterne. Jeg kunne da godt tænke mig at se regnskabet på lønnen i hvert fald. Men ifølge 3F så er der kun penge til arbejde, der er i tråd med det, som et flertal af medlemmerne i 3F ønsker. Det er efterlønsspørgsmål, det er dagpenge, og det er de forholdene for de ledige. Så det er nogle af de brændende spørgsmål. Retten til bedre uddannelse. Og derfor er det heller ikke nogen hemmelighed, at 3F har en klar politisk holdning til valget. Jeg synes, man kunne vende om og spørge, om ikke vi ville være en dårlig fagforening, hvis vi ikke gjorde noget ud af at forsøge bare at tage interesserne i forhold til alle dem, der bliver ramt af efterlønnen. Men som konservativ og medlem af 3F, synes Kim Sørensen, at forbundet går langt over stregen. Når man så i valgkampen går ud og klandrer de andre, de borgerlige partier for at få støtte, så synes jeg måske nok, at så har man spillet for lidt. God aften, Poul Erik Christensen. Jeg hører vi altså nogle af dine medlemmer, der ikke kan lide, at deres kontingentpenge bliver brugt til at føre valgkamp for Rød Blok. Hvad siger du til det? Jeg siger, nu skal man jo skille tingene ad. Det vi gør fra fagforeningens side af, det er, at vi kæmper for vores medlemmers rettigheder. Vi kæmper imod de forringelser, som Dansk Folkeparti har aftalt med regeringen, hvor de fjerner efterlønnen. Vi kæmper mod de forringelser, der er i forhold til dagpengeperioden. Vi kæmper imod de forringelser, der gør, at det bliver vanskeligt for folk fremover i det hele taget at blive medlem af en a-kasse. Så du siger, det slet ikke valgkamp, det er noget andet, men dine medarbejdere derude, der det er jo det, der er en fagforenings opgave. Det er vel at kæmpe for sine medlemmers vilkår. Det ikke bliver forringet. Når Annelise her, hun mister 331.000 i efterløn, så er det jo blodig alvor for hende. Når Per, han mister 232.000 kroner i efterløn, det er jo blodig alvor. Det er jo ikke funny money. Nej, men dine medlemmer, som ikke støtter Rød Blok. Det handler jo om, at I vil bevare efterlønnen, ligesom S og SF vil. Men de medlemmer, der ikke støtter Rød Blok, de kan ikke forstå, at deres kontingentpenge, som de specifikt har bedt om, ikke bliver brugt til partistøtte, bliver brugt i en valgkamp. Lige så vel som vi kæmper for bedre lønninger, lige så vel som vi kæmper for bedre uddannelse for vores medlemmer, kæmper vi også for, at vores medlemmer de har tryghed i deres arbejdsliv. Og tryghed i deres arbejdsliv, det er også, at vi har et rundt dagpengesystem for vores medlemmer. Men så jeg synes ikke, vi er uoverensstemmende. Så bliver jeg nødt til at sige til dig, nu er det så fint, at I har fundet en konservativ. Dem er der ikke så mange af. Vi har lige i dag fået lavet en undersøgelse af, hvordan vores medlemmer stemmer. Jeg bliver nødt til at sige, at der er sket et dramatisk skred i vores medlemmer i forhold til, hvilke partier de støtter. 79% af vores medlemmer, de støtter Socialdemokraterne, SF og Enhedslisten. Men der er jo så 21% tilbage, der ikke gør. Og mange af dem, de frabeder sig jo specifikt på blanketter, som man giver dem, at man giver partistøtte. Men her bruger I jo kontingentpenge, lønnede medarbejdere i valgpakken. Vi bruger vores kontingentpenge på at løfte det, der er en fagforenings opgave. Som medlem af de forskellige forbund, der har medlemmerne, der vil en forventning om, at man sikrer, at deres dagpengesystem er okay og er i orden. Sikrer, at de har orden i uddannelser. Det er det her drejer sig om. Så kan det godt være, at der er en konservativ, der bliver lidt sur, men altså undskyld, jeg siger det. Nu er det jo ikke sådan, at det er de små, tilslutninger, der skal bestemme, hvad det store flertal vil. Men vi hørte Kim Sørensen her efterlyse et regnskab for, hvor mange penge I bruger på at sende folk ud i valgkampen. Vil du give om det? Vi bruger de penge, som vi har besluttet på vores kongres enstemmigt i forhold til det. Det var 5 millioner. Derudover, så er det vores opgave at bekæmpe
de forringelser, som Pia Kjærsgaard, Lars Løkke og Lars Barfod har lagt op til. Forringelser, der betyder det her for folk, og som der skal bruges til skattelettelser til de rige i det her samfund. Det er jo ikke rimeligt. Så et regnskab ud over de 5 millioner, det får han ikke? Jo, han går ned i sin lokalafdeling, og de aflægger regnskab hver eneste år. Der kan han få det. Det blev, hvad vi nåede her. Tak for